I aften skal det handle om integreret kommunikation, som var det helt store buzzword for 10 år siden. Alle folk snakkede om det. Alle bureauer prallede med alle deres integrerede kampagner. Faktum var, at der var ikke en kæft, der vidste, hvad det drejede sig om. Og det kommer Kenneth, og det er Kenneth kommet. Kenneth er kreativ direktør på Nexus Ambition, og han har virkelig vitterligt lavet noget. Det handler om integreret kommunikation. Det er, at man integrerer ens budskab i det medie, man gerne vil ud i. Så i stedet for at lave et radioreklame, så laver man for eksempel et radioprogram, bare for, det er den helt korte udgave af det. Hvor man integrerer det i det medie, man gerne vil i. Det er integreret kommunikation. Det er vanvittigt virkningsfuldt. Så Kenneth, tak fordi du kom. Det var så lidt. Senere de. Ja, men som Per siger, integreret kommunikation eller kampagne, det var det helt store. Det tror jeg stadig det er for mange mennesker i dag. Det er i hvert fald det, man bliver tragtet som er den sværeste disciplin inden for det, vi laver. Og det kan jeg godt til dels være enig i. Men jeg synes over de sidste par år har det ændret sig meget måden, vi laver det på. Eller i hvert fald definitionen af det. Det kommer ind på helt præcis, hvordan var det, vi lavede det en gang til. Hvordan laver vi det? Hvordan skal vi lave det i dag? Eller hvordan skal vi lave det i fremtiden? Er nok mere relevant end i dag. Og så er der nogle eksempler, så det bliver lidt analytisk, og så tager vi den derfra. Som Per sagde, så arbejder jeg på et kreativt digitalt bureau, der hedder Nexus Ambition, eller NXA i daglig tale, med et smart payoff. Det skal vi ikke snakke så meget om. Vi laver også masser af integrerede kampagner hos os, men igen tilbage til det med hvordan det har ændret sig. Ja. Og det, der er vigtigt, det der vi måske i virkeligheden rigtig skal snakke om, det er den handlende idé som integreret kampagne. For det er jo det, både uddannelsen handler om, den handlende idé, og hvordan ser den ud integreret. Lad os lige starte med at gå en hel masse år tilbage i tiden til det der, eller i hvert fald dengang branchen så sådan her ud. Hvor man ligesom kom på det her fænomen, eller det her koncept, integreret kampagne. Ikke det er fra en tv-serie, jeg ved ikke, om I har set den. Men den foregår i den gang, hvor man lavede det. Og det, som Per han snakker om før, det der er interessant ved det, det er jo, når man har et budskab, som skal virke på tværs af forskellige touchpoints i en forbrugerrejse for eksempel. Så skal man integrere det, så folk ikke er i tvivl om, at når jeg har set det her i fjernsynet, og jeg ser det i en avis, og jeg ser det på Facebook, så er man ikke i tvivl om, det er det samme budskab, det er den samme afsender, det er det samme koncept. Det er sådan, det i bund og grund forklaret virkelig dumt. Og helt tilbage i starten, dengang jeg startede i branchen, måske ikke så langt tilbage som hvornår Mad Men foregår, det har været i 2000'erne, der var det ligesom, når man lavede en integreret kampagne, så startede man med at lave en tv-reklame på 30 sekunder. Hvis man var rigtig god, lavede man en serie af tv-reklamer på 30 sekunder. Så lavede man nogle annoncer. Hvis man var rigtig god, så lavede man 3 annoncer, der matchede tv-reklamerne. Og så hvis man var ekstra god, så fjernede man noget af teksten fra annoncen og indrykkede den i outdoor, så havde man også lavet outdoor. Det var sådan en meget klassisk integreret kampagne. 3 elementer. Og så hvis man var virkelig, virkelig god, så puttede man også radio på. Så var man virkelig en design. Og hvad der så gik igennem, det kunne være alt muligt. Nogle gange kunne det bare være en bamse, man havde opfundet, så var det bare det, der gik igennem. Så havde man lavet en integreret kampagne. Nogle gange kunne det bare være en overskrift, eller en sætning, eller en person. Som regel var det en figur, der gik igennem hele vejen, eller en skuespiller. Senere kom internettet. Så skulle det lige pludselig også integreres. Både begyndte vi udover at vi lavede hjemmesider til brands, så lavede vi også kampagnesites. Og selvfølgelig i røven af det kom banner ads. Og så fik vi Facebook, eller bare sociale medier. Facebook var det jo første. MySpace var, men det brugte man ikke rigtig som reklame. Facebook og det hele, alt sammen var med til, vi skulle alle sammen udkomme på alle de her kanaler hele tiden. Så det skulle både fungere på Facebook, på et banner-ad, på en hjemmeside og på i fjernsynet, hvilket var lidt træls. Heldigvis så kom mobiltelefonen bare smadret helt lortet. For os, det var rigtig rart. Så var vi tilbage, så skulle vi bare kun være på mobil. Så forsvandt radioen helt stille og roligt, ikke? Og annoncen er også mere eller mindre forsvundet. Hjemmesider og videre, jeg kan ikke huske, hvor vi er kommet til nu, ikke? Banner ads begyndte at forsvinde. Jeg ved godt, at vi stadigvæk har banner ads, men hvis man kigger på, at 43% af alle internetbrugere bruger adblockers, så har vi så i virkeligheden banner ads, ikke? Og måske er det kun 2%, der klikker på dem. Outdoor forsvundet. Det er stadigvæk. Outdoor kommer lidt tilbage, og vi bruger det nærmest kun til at indrykke, så vi kan tage et billede af det, så Anders Hemmingsen forhåbentlig poster det. Alt er væk.
Og i dag ser det sådan lidt mere sådan her ud, vores medielandskab. Og det er jo ikke ens betydende med, at vi ikke stadigvæk laver annoncer, og vi heller ikke stadig laver tv. Og det gør vi også, vi laver stadig outdoor. Men når vi tænker integreret kampagne, er det mere sådan nogle platform her. Ja. Ja, så snakker du om display ads. Ja, display ads, ja. Og du skulle sikkert også have haft den her, den er jo meget større end virkeligheden er jo meget større end det der. Den skal jo opdateres hver uge, for der kommer jo en ny platform, vi skal være på. Det gjorde vi ikke lige. Men det er i hvert fald sådan, man skal til at tænke det nu, og forskellen på det er, på de her platforme er så ekstrem, eller måden medierne udkommer på, måden vi skal agere på i forhold til, hvor forbrugerne er, gør, at det bare bliver endnu sværere at lave integreret kommunikation. Især hvis man gerne vil have en eller anden figur, eller et budskab, eller et koncept, der skal gå igennem, så er der bare utrolig langt fra, hvordan noget ser ud på TikTok, versus hvordan det ser ud på BeReal, og hvordan det ser ud på Instagram. Det er vidt forskelligt, og spørgsmålet er, om det i virkeligheden er fuldstændig umuligt at løse den opgave. Det kunne jeg i hvert fald godt våge at påstå, at det var i hvert fald, hvis det skal være troværdigt, og det skal fungere. Så tilbage til det her, vi bliver nødt til at gentænke måden, vi arbejder med det på. Og det spørgsmål, folk stiller sig selv hele tiden, som jeg synes er spændende, er, og der kommer lyd på, vi skal være der, hvor forbrugerne er. Og det er det, de alle sammen siger. Det er bare virkelig svært at være, hvor forbrugerne er, når de er online, fordi vi hopper rundt fra medie til medie. Vi gør det selv, hopper rundt fra medie til medie. Så hvordan skal jeg være der, hvor de er? Det, man i virkeligheden skal tænke på, det er, hvor er forbrugeren helt mentalt, og ikke hvor bevæger de sig hen. Og lige nu er de i hvert fald her, at de synes, vi er lidt sådan nogle desperate boomers, der tror, vi ved, hvad vi taler om. Og vi ved, hvad de taler om. Vi laver rigtig mange flotte ting, vi laver rigtig få relevante ting. Og det er lidt der, når vi så endelig prøver at hoppe med på en trend, så synes folk, vi er nederen, og så ender brands med at stå og lave en trend over for hinanden, og der er ikke nogen forbrugere, der overhovedet gider at interagere med det. Fordi det bliver irrelevant. Og det er i hvert fald den første pointe, vi skal ud over i dag, det er det der, vi skal holde op med at tale om os selv hele tiden. Vi skal holde op med at lave pæne ting, der er ligegyldige, og bruge vores hjerner til at løse de problemer, forbrugeren har. Fordi hvis vi bare gør det, så behøver vi ikke være til stede overalt med et matchende budskab eller en rød tråd. Så kan vi bare være til stede 1 eller 2 eller 3 steder på en eller anden måde. Det kommer vi tilbage til. Og det er så her, den handlende idé kommer ind i billedet. Og jeg ved ikke, I har jo sikkert fået en masse undervisning i det i forvejen, så det behøver vel ikke komme ind på. Jeg siger heller ikke, at den lige præcis er løsningen på alt. Fordi nogle gange, så skal man bare lave en pre-roll, og sådan er det bare. Og så må man lave en pre-roll. Men hvis man skal kunne brede sig ud over for... Ja? Det er et 6 sekunders film på YouTube, som du ser, inden du skal se din film. En reklame, det er dit betalingsværktøj for at bruge YouTube. Det er det, du betaler med. Det er de 6 sekunder af dit liv. Men hvis vi skal kigge på integreret kommunikation, så kan den handlende idé være rigtig god at arbejde med. Så det vi kommer til at gå igennem nu, er, jeg er tilbage til det, jeg sagde før, i stedet for at man laver et budskab, der peger ind i et produkt, eller en service, eller en feature, eller en fordel, så laver man en handlende idé, og så laver vi en kampagne rundt om den handlende idé, der peger ind i den handlende idé, fordi den er jo budskabet. For eksempel vil det virke sådan her. Hvis man tager det, så har du din handlende idé her i midten. Den er som regel medieuafhængig. Det er en indsigt, det er et problem, jeg løser. Det kan være alt muligt. Det er underordnet, hvad det her er, men så skal du også... Og det vi kommer til med det analytiske er, at vi så kommer til at bygge rundt om her. Nu er det bare sådan en fuldstændig random ting, jeg lige har taget. Men det er sådan den tilgang, vi arbejder med det derinde, hvor vi arbejder, at vi har den her underlige ting ind i midten, vi ikke ved, hvad er, som er en problemløsning, et hack eller et PR-stunt. Og hvordan bygger vi så mediekanaler rundt om, der både peger ind i det her og peger ud. Så fordi hvis du kan jo sagtens have den her gode idé, du kan sagtens have en god app, der hjælper dig mod at blive drugget i byen. Men hvad hjælper det for et brand at have sådan en app, hvis der ikke er nogen, der ved, de har den? Så du er igen tilbage til, du er afhængig af medier lige meget, om du laver noget medieuafhængigt. Jeg har nogle eksempler med, jeg tror 3 eksempler, jeg har med, på kampagner, på handlende idé-kampagner, jeg har været med til at lave, som jeg vil prøve at vise jer casen, og så bagefter vise, hvordan vi arbejder med medierne rundt omkring det. Så I får lidt forståelse af, hvad det er, jeg tænker på. Og den første var en, der hedder, i gamle dage hed den, det er en af de ældste. Det er den ældste, den hed Danmarks længste maskebal. Og det var i 2018, hvor det her tildækningsforbud trådte i kraft.
hvor det var forbudt at gå med burka, niqab og falskæg, medmindre du var på vej til udklædningsfest. Og det synes vi for Ekstrabladet, sammen med Ekstrabladet, synes vi, det var en rigtig fed ting at tage fat i. Både fordi Ekstrabladet på det her tidspunkt var i gang med en transformation, at de var ved at gå væk, de var ved at give afkald på nationen og den her type læser, de havde haft i mange år, og prøve at være lidt mere urbane, for at mangle bedre ord. Altså være lidt mere, både have en lidt yngre avis, men også en avis, der havde noget mere dybdeborende journalistik, og også måske gik efter en målgruppe, der lå lidt på den anden side, hvor de har ligget før. Lad os prøve at se casen. Far-right populists are grabbing the headlines and seem to be on the rise across Europe. Slightly Islamophobic. I get stopped by Muslims who are afraid. Denmark has traditionally been seen as one of the most liberal countries. Is the latest European country to ban wearing burqas. To ban the public use of Islamic face veils. June 2018, the Danish parliament announced that from August 1st, it will be illegal for people to wear Islamic veils in public, notoriously known as the burqa ban. To be in compliance with the constitution, the ban did not only cover Islamic veils, but all head garments, unless it serves a recognizable purpose, like if you're on your way to a costume party, completely overlooking the loophole in the law. But we saw it. As a newspaper with a calling to safeguard the people by holding power to account, we found it imperative to do something about it. So, within a few days, we created a fictional costume party on Facebook for anyone to join, starting August 1st and for as long as the law exists. All you have to do is click attend. And like that, you're exempted from the law and can wear whatever you want to wear, turning a simple social media feature into a tool for liberation. We invited everyone to the event through print ads and editorial pieces in our paper. And within days, thousands of people signed up. The event sparked heavy debate on social media, spreading to major media outlets all over the world. Nu mener Ekstrabladet at have fundet et hul i lovgivningen. Ja, skal vi selv arrangere begivenheder for at påvirke lovgivning og derefter lave journalistik på den? Ekstrabladet skal være aktivistiske. Det er der nogle medier, der... Kom til Maskevalg. Ja, alle er inviteret. Jamen, så kan du bare gå ind og gøre det på Facebook. Og smart med lyset, ne? Ja, lad os prøve at kigge på, hvordan den så ud i forhold til det her med at bygge op, hvor vi inde i midten har lidt det længste maskebal, som jo er et Facebook-event, men jo også en form for budskab omkring det hykleri, der foregik inde på Borgen på det tidspunkt. Der blev lavet rigtig mange symbollovgivninger, og det var ligesom det, man fra Ekstrabladets side gerne vil udstille, at de her mennesker er muligvis inkompetente. De kan ikke engang finde ud af at lave en lov, som kan brydes med et Facebook-event. Det er for sindssygt at tænke på. Så det vi først og fremmest gerne vil, vi vil have vildt mange gerne til at trykke deltage på det her event, både fordi på det tidspunkt var det eneste Facebook tillod at sprede sig organisk, altså at sige, hvor jeg ikke skulle betale for det. På det tidspunkt var de begyndt at kapitalisere ret stærkt på deres ting, så når jeg lavede en post op, kostede det ret mange penge, hvis bare min egen følger skulle se den her post. Men en event, den havde de ikke gjort noget ved endnu. Så det var lige events og marketplaces, for de to. Jeg tror stadig ikke marketplaces kan du lave ting, der bare går viralt som det eneste. Så det første, vi skulle, det var at få folk derind. Og det giver sig selv, det er nemt, vi har en avis, vi bare kan bruge. Vi skal vi ikke betale for. Så vi laver selvfølgelig en annonce, hvor vi kan lægge ind. Sammen med det, der burde faktisk have været 2, fordi vi lavede jo også en leder, Poul Madsen lavede en lang leder omkring problemet, og havde interviews med rigtig mange, så de 2 lå der. Så lavede vi de samme annoncer på Facebook. De var meget en til en det samme. Det gode ved det, der skulle jeg bare klikke på dem, så røg jeg direkte ind jo. Og til sidst er der en masse journalister, som er rigtig glade for Twitter. Så der startede vi også sammen, fik vi journalisterne til at starte samtaler på Twitter om det her emne. Og nu var det jo i forvejen Talk of Town, det var det alle snakkede om, så det var rimelig nemt at tabe ind i alle mulige debatter, og det er også derfor, der kom så mange ind, og så mange, der så det. Og hver gang folk trykkede deltag, så røg det jo så ud på Facebook. Samtidig brugte vi, når vi herover snakkede om emnet, så ledte det så herover til at snakke om det her hack, vi så havde lavet. Og til sidst blev det selvfølgelig også til endnu flere advertorials. Hvor det bliver rigtig interessant, synes jeg, det er selvfølgelig hernede, fordi der gik vi også ind i subreddits og begyndte at snakke med folk, som var ved at arrangere demoer, hvor vi opfordrede til at tage masker på og bruge det her event, inden du skulle til demo. Så de samme mennesker, der var til demo,
tog billeder og spredte det videre på Instagram, så det vil sige, der mister vi jo selv kontrollen over, hvad der foregår, men det er stadig en del af det integrerede medie, fordi budskabet om Danmarks længste maskepal røg rundt, men det lignede ikke det samme. Det var ikke det samme billede af en kvinde med et dansk flag rundt om hovedet. Det var kun der, og der det så sådan ud, og herinde også. Og ellers var det jo tilformet og tilpasset det medie, det nu engang var på. I den sidste ende var selvfølgelig hele formålet er at få Poul Madsen på tv, og det kom han. Der var vi så heldige, det var så mere held, end det var forstand, men det kunne man sagtens have indarbejdet, at vi vidste, at det var først meningen, vi ville launche den her kampagne på den anden side af folkemødet. Og så var det blevet enige om at launche den torsdagen før, så vi kunne ændre hele samtalen af, hvad der alle de ting, der foregik på folkemødet, blev ændret til at handle om Danmarks længste maskebal. Og så var det jo oplagt, at I så selv de der forskellige nyhedsklip. De fleste af dem var fra det samme udsendelse. Klippede det bare lidt sammen, så det lignede, det var en hel masse forskellige. Så. Ja. Var der en bestemt grund til, at I gerne, altså I startede med, at vi gøre det efter folkemødet? Eller? Før folkemødet? Nej, det var Poul, fordi Poul Madsen kunne ikke overskue, at vi skulle til det nu, at han skulle på folkemødet, indtil vi forklarede, at hvis nu du gør det før folkemødet, så er dig, det kommer til at handle om. Det kan han godt lide. Og så besluttede vi at gøre det før. Og der var selvfølgelig noget timing, det kunne vi selvfølgelig ikke lade sig gøre, hvis det var sket 3 uger senere, at det her lovgivning var kommet ind. Så det var mere at fange den her situation. Så det blev tidsrelevant. Der kommer en anden case lidt senere, også fra Ekstra Bladet, hvor timingen var lidt off, hvordan vi så også gjorde for ligesom at få den tilbage på samtalebrættet, eller hvad man kalder. Så det er sådan lidt måden, vi arbejder på. Og det er sådan blevet sådan en fast rutine for mig nu, når vi arbejder med integreret kommunikation i forhold til handlende idéer. Er ikke så meget, som jeg sagde før, i gamle dage, så er der et billede, der går igen hele vejen. Det er det ikke længere her. Men budskabet eller den handlende idé er tilpasset det individuelle medie. Det tror jeg var det. Så lad os prøve at kigge på en til, hvis det ikke går for hurtigt. I skal huske at stille spørgsmål. Jeg stiller endelig spørgsmål. Stil spørgsmål nu, inden vi tager den næste. Det synes jeg er bedst. Nej, man kan godt høre. Ja, bare kom. Bare tale højt og tydeligt. Når I kører sådan en kampagne der, har I så in-house afdelingen, eller kører I med ekstern partner til at eksekvere alle de her social media kampagner? Det gør, i den her, der har vi eksekveret alting selv. Men Ekstra Bladet styrer selv deres mediekanaler. Så de lægger selv op og putter det spænd, de nu skal på og vælger målgrupper. Er de frem til den indsigt, at der var det her hul i lovgivningen? Så var det kreativ idé, eller var det fra Ekstra Bladets side? Det var det kreative selv, det var faktisk mig selv, der stod og læste en artikel i Danmarks Radio. Eller ikke i Danmarks Radio læser man det ikke en artikel, men på hjemmesiden læste jeg en artikel. Og så stod det bare der, og så tænkte jeg, okay, det kan ikke være rigtigt, jeg er den eneste, der har set det her. Og så gik vi ind, så fik jeg fat i en advokat faktisk. Men der sagde, at hvis politiet stopper dig med den på, og du har det, så går den nok ikke, men til formålet til at skabe noget debat omkring det, er den jo fint nok. Det var ikke gået i virkeligheden. Du havde nok fået en bøde under alle omstændigheder. Tænker vi. Vi har ikke hørt om nogen, der gjorde med det. Og det er ikke så vigtigt, måske, i hvert fald når det er sådan nogle typer som det her, hvor det handler bare om at sætte fokus på problemet. Ikke så meget at løse problemet. Det kan godt være, at man har lavet en løsning, men den er jo ikke gangbar, hvis du er inde i en retssal. Og det gør ikke så meget. Det behøver ikke at være helt spot on. Der er selvfølgelig nogle ting, man ikke kan, og nogle ting, man godt kan, især når det kommer til greenwashing. Lige med det her kunne man godt, synes vi, i hvert fald. Skal vi prøve at gå videre til en anden case, der kommer her fra reklamelinjen, som var Per, der skulle rekruttere det hold, der sidder lige her. Hvordan gør vi det? Hvordan sørger vi for at lave en kampagne, der kan rekruttere nye elever til reklamelinjen? Og så siger jeg, det synes jeg ikke, vi skal. Jeg synes ikke, vi skal rekruttere nogen. Jeg synes, vi skal vende det rundt og fortælle alle dem, der skal ansætte jer om, hvor vigtigt det er, at vi er her. Fordi så kan det være, så kommer I selv. Hvis vi kan garantere, det kan vi aldrig, at der er et job til jer derude. Per havde så en eller anden kom til mig og også sagde sådan lidt, men sidste år var der rigtig mange, der vandt det der Creative Circle Award. Det er en Creative Circle Award, det der. Og rigtig mange af dem havde enten gået på reklamelinjen eller undervist sig. Og I skal, til jer, der ikke ved, hvad en Creative Circle, det er en gang om året, så er det den danske reklamebranche, der hylder hinanden for det bedste arbejde, der er lavet i løbet af året. Og der kan man vinde sådan nogle ringe, der er i sølv, guld og bronze. Ja. Og det kunne vi bare, og som Per, nu kan jeg ikke huske, hvor mange det var, du sagde, der var uddelt af priser, hvor mange der så enten havde gået eller underviser. Det kunne man bare have lavet. 33 priser i advertising kategorierne blev uddelt
året før. De 28 af dem blev vundet af enten af en af vores tidligere elever, eller en af vores gæstelærer, eller begge dele. Så der var kun 5 gange, der var nogen på scenen, hvor der ikke var nogen, der var direkte relateret til reklamelinjen. Så kan man se, ja. Og det kunne man bare have valgt at indrykke en annonce med. Det synes jeg er kedeligt. Jeg synes, det er vigtigt, at vi laver noget, der først og fremmest er indsigtsfuldt. Så det bliver relateret, så jeg gider at interagere med det. Man skulle nok mene, at de kreative direktører, dem der skal ansætte, er nok den mest kredsende målgruppe, I nogensinde kommer til at arbejde med. Alle, der har prøvet at arbejde med kommunikation for det bureau, man arbejder, ved det. Det kommer I til, forhåbentlig. Så det var vigtigt. Derfor var det også vigtigt, og samtidig var det også, synes jeg også, det var vigtigt, at vi får løst et problem. Så vi kan vise også, hvad er det uddannelsen gør, men vi løser problemer. Og så er det en handlende idé. Og så må det godt være også lidt lækkert. Et problem, man har, når man er her til Creative Circle Award, det er at passe på dem her. De er super skrøbelige, og de går i stykker hele tiden. Jeg ved ikke, om de går i stykker. I kan bare se, hvor ridset de der bare er. Det der, det er meget værre nu om dagen. Det er nogle gamle nogen, dem der. Så det lavede vi lidt en sjov, det der hed Awardholderen, som skulle hjælpe folk med at bære deres priser hjem. Der er ikke en rigtig casefilm på det. Det er bare nogle billeder og noget video, der er sat sammen og sådan noget. Det er ikke, fordi der er ikke rigtigt. Det er bare nogle billeder. Den starter ikke af sig selv, kan jeg se. En lille designertaske. Det er en håndtaske til jeres award. Så I kan sætte den ind. Det er den anden vej. Du skal vente den om. Sådan der, nemlig. Og så se her, så kan man have den sådan der. Fordi så har man en hånd fri, og så kan man med den anden, der kan man bare gå rundt og rygklappe. større idé, end det I lige har set før. Men det skal bevise også bare, at lige meget hvor lille og snæver en kampagne, du laver. Det er jo en ekstremt direct kampagne, det her. Det er 600 mennesker, der kommer hertil, og måske kun 100 af dem, der er reelle. Måske ikke engang 50, der er relevante for at møde det her budskab. Selv dernede i de tal kan man stadig arbejde med handlende idéer. Og så behøver det, ja. Jeg har lige en kommentar, fordi lægger I mærke til, hvad det er for en teknik, at Kenneth han har brugt? Det er krydsmetoden. Og hvad er det krydsmetoden imellem? Kan I ikke se, kan I regne ud, hvor han har den fra? Ja? Træglasholde, ting fra en festival, forestiller mig. Det er fuldstændig korrekt. Så jeg har egentlig ikke opfundet noget, vel? Man har bare lavet skabelonen om, det tog også lidt tid. Så det skal vi vel også have lidt credit for lige at ramme dem. Men der er selvfølgelig også igen, sådan ligesom den her, man kunne bare have lavet den her. Nu går det rimelig meget af sig selv. Alle de folk, som er i målgruppen her, kender udmærket til det her problem. Så man havde jo ikke behøvet at gøre sådan en stor dyd ud af det, men det gør vi jo alligevel, for det skal vi, det er jo integrerede kampagner. Så det vi gjorde, er, at vi havde selvfølgelig awardholderen her i midten, og så havde vi sådan 3 ting, der pegede ind på awardholderen, og 4 ting, der pegede ud. Og det første, vi havde, det var selvfølgelig, det allerførste, vi lavede, det var, at vi lavede, nu så I de der animationer, små gammeldags GIF-animationer, det var helt bevidst. Det var det, der blev postet på InDesign, eller ikke InDesign, hvad hedder det, LinkedIn og på Facebook. Så der havde vi sådan lidt, der forklarede vi, at den her, den eksisterer, så kan man blive rigtig ærgerlig, altså det var på dagen, vi gjorde det. Så kan man sidde og blive rigtig vildt irriteret og ærgerlig over, at man ikke er der og kan opleve den fysisk. Det var lidt håbet. Og så forærede vi en hel masse til konferencien. Det var heldigvis nemt nok, fordi hun underviser hernede på skolen, så det var ikke så svært at få fat i hende. Og det var fedt ved at få fat i hende, var at vi gik udenom Creative Circle. De vidste ikke, at vi lavede det her. Så gav det sådan lidt en aktivistisk vibe. Nu sagde de ikke noget, så det kunne de lige så godt. Og så skulle vi have nogle andre til at tale om det her. Først fik vi fat i et branchemedie, der hedder Berubis, hvor vi sammen med dem lavede en artikel omkring, at vi har lavet det her. Og så holdt de på den artikel og ventede med at udgive den til under awardshowet. Så det lignede, at de havde skrevet den on the spot, men de havde faktisk skrevet den på dag i forvejen. Og det synes jeg var lidt federe end bare at gøre det.
på den måde, fordi der var 2 konkurrerende medier, der sidder der begge to, og hvem er det, der skriver om noget først. Og så gav vi dem en fordel ved at sige, okay, vi giver jer den her nyhed, der kommer, før alle de andre, og så tager de automatisk bare imod den, fordi vi kom først. Det er vigtigt for dem. Det samme var det også, den blev selvfølgelig også delt på LinkedIn og Facebook, og så er der selvfølgelig alle de folk, der render rundt med den her awardholder, delte deres billeder på Instagram for os. Så så alle dem, der har vundet, blev ligesom vores medieplatform, eller vores ambassadør. Det var så, man byggede den op. Det var lidt mindre, så der var ikke så meget at arbejde med som på den første. Men igen tilbage til, hvis du bare løser et problem, så kan du nemt få det til at passe rundt på de forskellige platforme. For her virker det jo også forskelligt. Olga, som stod på scenen, kørte jo sin måde at præsentere den på. Vi præsenterede den på vores måde på LinkedIn og på Facebook. Journalisten præsenterede den på sin måde. Det var meget, hans vinkel var meget ordet af awardholderen, det fandtes ikke i ordbogen, så vi havde opfundet et nyt ord. Det var ikke vores take på det. Men det er fint, han må tage det take, han vil, så længe der bare blev sagt reklamelinjen af awardholderen. Og hernede var det jo selvfølgelig folks billeder, der ligesom styrer det hele. Kan I se, hvordan det er fuldstændig medieuafhængigt? At man finder på en idé, der løser et eller andet problem, eller opfylder et ønske, og så opfører det, man laver sig vidt forskelligt på de forskellige medier. Altså, så man starter ikke med at sige, jeg vil lave en Facebook-annonce. Man starter med at sige, ligesom Kenneth, jeg laver en awardholder. Og så finder man ud af, hvordan kan man integrere den i de forskellige medier. Det er så budskabet eller samtalen eller emnet bliver det integreret element. Alt det andet ligegyldigt. Så det er rigtig fint. Nogle gange, og selvfølgelig den er jo med i næsten alle billeder, så der er jo selvfølgelig en form for visual i det. Og det billede, vi gav journalisten, kan jeg huske, det tog vi på aftenen, så var den allerførste, der brugte den, som var Christine, der fik den. Så skyndte jeg at tage et billede, og så sms'e det til ham. Så der også var lidt, okay, det er super real time det her. Det sker lige nu, ikke? Så det fik en form for nyhedsværdi, på trods af igen, han vidste det i lang tid forvejen. Må jeg komme med en kommentar mere? Der er også en anden ting omkring det her. Det er, når I oplever de der ting, så kan I se, at der er så mange, der er skrevet om det, og det er gået viralt-agtigt. Det er det ikke. Det er noget, man arrangerer selv. Altså, man laver den der i forvejen, ligesom Kenneth siger, en aftale med journalisten. Han skriver den inden, vi har den til gennemlæsning. Vi synes, det er fedt, at han fandt på det der med awardholderen, og at det ord ikke eksisterede i forvejen, og så laver en aftale med ham. Den første, der får den her, det tager vi et billede af og sender til dig, så kan du artiklen op 10 minutter efter. Og så virker det som om, der var Rublis lige og skrev en historie om det der, men det er alt sammen noget, det er altid noget, der er arrangeret. Hvis man skal agere, at den er gået viralt, hvordan kompenserer man så for de måske manglende shares og likes på sociale medier, eller er det bare noget, man tænker, folk ikke tænker over? Eller? Hvad tænker du, hvis den ikke får noget traction? Eller ja, jeg mener bare, at han fortæller, at det er instigeret, ligesom, at den er gået viralt. Altså, det er jo en agenda, jeg har haft en plan fra starten. Og det kan man jo gøre, når det er bureaublister for eksempel deler den, men når vi er ude på de sociale kanaler, der bliver delt der, så vil der jo være, hvis musikken var gået viralt, så vil det også afspejle sig i shares og likes på de sociale medier normalt. Det er klart. Kan man kompensere for det? Jeg begyndte at arbejde rigtig meget, fordi før har man jo bare postet penge efter det. Så er det paid, men det virker jo i mindre grad, end vi har set før. Især med de lidt mere nye platforme, som især TikTok, hvor det er sådan super anti-reklamet. Altså det er virkelig svært at trænge igennem en lydmur der med penge. Så er man nødt til, så det vi gør, at vi tapper ind i fora for eksempel. Debatfora, så finder vi, okay, hvad er det for nogle målgrupper, vi har her. Lige nu så er jeg i gang med at lave en kampagne, hvor det er entreprenører. Og så finder vi de her mennesker på Reddit, eller subreddit. Især Reddit er jo super fed for det, men LinkedIn er der også rigtig meget sådan noget lige i det her tilfælde. Og så arbejder med, okay, så finder vi, hvem er det, der ligesom snakker mest herinde, og så får du dem til at poste, eller betaler dem for at poste. Det bliver en eller anden form for sådan micro-influencer. Men vi snakker alligevel med, at der måske er 120.000 mennesker, der kommer til at se det her. For hvad? For 500 kroner, eller hvor meget du nu har givet en person. Eller hvor meget det er, fordi de jo ikke er kendte. Så det er lidt sådan, vi er begyndt nu her inden for det sidste år, måske at arbejde meget mere med det. Og der arbejder vi sammen med nogen, som bare er eksperter eller nørder i det der, som jo har lavet utal af kampagner, der bare har fået millioner af views, fordi de netop har arbejdet med det der. Så det er langt større, end hvad jeg selv kan sidde. Og med sådan en lille en her, så vil man jo, det er jo så snævert Danmark. Men der findes jo et meme-site, der hedder Reklame Memes.
Dem kunne man måske have lavet et samarbejde med. De har 6.000 følgere, kunne man have fået dem til at lave en meme om det her, hvis man har været rigtig... Hvis I ikke følger dem i forvejen, så følg dem. De er pisse sjove. Ja, det skulle man faktisk have gjort. Nu irriterer mig lidt, at vi ikke gjorde det. Nogle gange prøver man også ting af, for det fik jeg ikke sagt med den første Danmarks længste maskebal. Der prøvede vi jo også rigtig mange ting af, som bare ikke tog fat. For eksempel gik vi ud og købte en masse af de her niqabs, burka, og satte den rundt på statuer rundt omkring i København. Og tog billeder af det. Ja, men der var ikke nok, der responderede på det. Så droppede vi den idé. Så fik vi fat i graffiti-malere og fik dem til at tage deres eksisterende pieces og male på figurerne og male burkaer på dem. Det tog heller ikke fat, men så vi prøver sådan en hel masse forskellige ting af og ser, hvad er det, vi kan få til at trigge. Så var det selvfølgelig på demonstrationerne, det gik bedst, hvor folk begyndte at gå med masker og fastelavnsmasker. Okay, fint. Så sætter vi vores fokus herover, og så byder vi mere ind i den samtale, end vi har budt ind i de andre samtaler. Ja, generelt, man skal bare være utrolig agil. Og ikke være bange for at prøve ting af. Ja, prøv alle mulige ting af. Hvis det ikke lykkes, så det gør ikke noget. Der er jo ikke nogen, der ser det så. Hvis det ikke lykkes, så eksisterer det jo ikke. Nej, og så samtidig så dukker der noget op, og det skal man være åben for. Man tænker, det er pisse sjovt. Vi hopper op på ryggen af det der, som man ikke engang har forberedt sig. Det bliver man nødt til at kunne, hvis man laver sådan noget her. Hvad siger kunden til det? Bliver kunden tålmodig? Altså kom nu, virker det ikke noget, det laver? Jamen, jeg tror, det er lidt svært. For eksempel den første, den foregår jo over 5 eller 6 dage. Så man når jo aldrig rigtigt at blive tålmodigt. Og det var jo kæmpe topic, så det stak jo bare af instantly. Den jeg skal vise lige om lidt, der viser meget mere detaljeret, hvordan vi selv gjorde det til en ting. Og den var også meget mere lukket om os selv. Og måske vores faste læsere. Men der var også en anden agenda, det skal jeg nok komme ind på. Så det er jo også, de strækker sig jo ikke over ekstremt lang tid, de her cases, fordi de har jo den her tidslomme til, hvis en journalist ikke snupper det inden for de første 5 dage, så kan jeg love dig, så bliver den ikke snuppet. Så er det bare for sent. Så kan du prøve at lave en ny vinkel, men så kan du ikke sende den til den samme journalist. Så er du alligevel nødt til at sende den til en ny. Og så kan du så prøve ting af med debatforer og sådan nogle ting, og se, om journalisten bare har regnet ud, at det her det er et kommercielt budskab. Så kan du måske starte samtalen inde på debatforum. Og det er også nogle ting, man skal arbejde med. Hvad er det for nogle historier, du føder dem med? Og hvad er det for nogle historier, du får til at tale, eller du får skabt inde på debatforum? Så historien bliver måske ikke Ekstrabladet har lavet et Facebook-event, der gør grin med lovgivning. Måske er det bare, at lovgivning er til grin. Og så kan det være, der er en anden, der poster, har I set det her? Så det er det, man håber på. Så der er jo alle mulige ting, som der kræver erfaringhed, før man kan rigtigt arbejde med det. Ja. Skal vi lige prøve at se en mere? Vi har jo god tid jo. Jeg behøver ikke at skynde mig sådan. For uden der er flere spørgsmål til det her. Lad os se, den anden det er nemlig også fra Ekstrabladet. Og det var ligesom en toer til det første, vi så. Det, de var sådan lidt ærgerlige over, var, at de positive kommentarer på sociale medier, især Facebook, var dalende på grund af det her. Fordi rigtig mange af deres gamle læsere jo var jo pro det her budskab, at de ikke burde gå rundt med niqab jo. Og det ville de Ekstrabladet jo gerne ud af. Så der var sådan lidt, så der var en ekstra øvelse i den her, at vi skulle finde noget, der var lige så frækt, et hul i en lovgivning, vi kunne hacke og skabe noget journalistik omkring det. Det der var sådan lidt en ekstra arbejde, bare at det måtte gerne have mange positive kommentarer på sociale medier. Så der tænkte vi både ind, hvad er emnet først og fremmest, nummer 2 også, hvordan gik vi til markedet med det, og det kommer ind på, når vi ligesom ser hvordan vi valgte at gøre det. Lad os se casen først. Nat efter nat, og reglerne er sådan, at man kan ikke ligge her og sove på gaden. Jeg er ked af det, kammerat. Jamen faktisk, altså der er jo en undtagelse til den der regel. At der er ikke nogen undtagelser for loven. Hvad for noget? Hvis man ligger i kø, så må man gerne. Hvis man ligger i kø til en butik. In Denmark, more than 6,000 homeless people sleep on the street in the cold. To keep warm and to protect themselves from assault, being able to sleep together is essential. But according to the law, you're not allowed to sleep in groups anymore, as it is considered to create an unsafe environment for people who sleep in their homes. You are, however, allowed to sleep in groups if you make camp in front of a store while waiting in line for a sale. As a newspaper with a calling to safeguard the people, it is our absolute duty to protect the people from the law when the law itself fails to. So, we decided to launch a web shop for the homeless. A web shop so they can always lie in line for a sale together without having to fear anything.
All they have to do is get in line and they'll receive a ticket based on how many active users there is at the time. The shop only works in selected areas where the homeless usually sleep and are often removed from, making it impossible to kick them away. Every morning the line refreshes and we start over again and again. Before the lunch, we fill the shop areas with posters announcing the opening, which we then followed up with ads on Facebook and in the paper, campaigning for the site. Within hours from the launch, social media was buzzing, leading to mentioning in national media and by politicians and various opinion leaders, making it one of the most talked about sales in Denmark this January. Og den var ikke lige så stor, den her, som den anden, fordi det var ikke så topical. Den fik så til gengæld rigtig meget reach i udlandet, hvilket var ligegyldigt for Ekstrabladet. Men nok fordi det var mere et universelt problem, de havde med at gøre. Og hvordan byggede vi så den her op? Der startede vi nemlig på en helt anden måde, fordi vi havde nogle ekstra ting i. For det første havde vi fat i en lovgivning, der var lavet i hvert fald 3 eller 4 måneder, før vi begyndte at skrive om det. Så det var ligesom, det var ikke interessant længere. Det hed Romerloven, kaldte man det. Det var romerlejre, man prøvede at smadre, men i virkeligheden smadrede man det bare for alle, der skulle sove på de gader. Så vi startede med at sende en journalist på gaden og bo sammen med de hjemløse i en uge, hvor hun hver dag skrev en artikel om livet på gaden. Og så stille og roligt var det blevet, okay, nu er det det, vi snakker om. Simpelthen. Og så launcher vi vores webshop samtidig. Og så skal vi snakke om den. Og den snakker vi selvfølgelig om i vores avis igen. Og vi havde vores posters, det var så målrettet de hjemløse. Selvfølgelig var den jo også, hang den jo også ind omkring strået. Vi hængte den alligevel, selvom det ikke var alligevel lige der. Bare for at nogen kunne se det. Det, der var det vigtige, vi gjorde, det var det med Facebook. Vi lavede jo Facebook-annoncer, som vi så. De var bare meget lidt kedelige. Det var vigtigt. Det var dem, vi targeterede mod. Vi gik jo benhårdt kun efter københavnere, der stemte på Enhedslisten. Det var de første tusindvis af mennesker, der så den her. Og derved startede kommentarsporet på Facebook allerede positivt. Så det, der hed vores relevance score, og højere og højere op. For de var alle sammen pro-budskabet. Og når vi så havde et langt kommentarspor og positive kommentarer, så sendte vi den ud til resten af Danmark. Og så sidder folk, når de ser den, med en følelse af, okay, jeg kan ikke sige noget negativt, fordi der er allerede så mange mennesker, der har sagt noget positivt. Ja. Hvordan målrettede I folk, som stemte Enhedslisten? Fik I adgang til deres data, fordi I havde en forbindelse, eller fordi selvfølgelig står I, man kan ikke målrette den? Du kan målrette, måske ikke lige Enhedslisten, men måske også hvad politisk overbevisning kunne du i hvert fald målrette, ikke? Og så kan man, her kan du også lave geografisk, hvis du rammer Nørrebro og København K, så er du rimelig sikker i, hvad de stemmer, kan man sige. Og det hjalp jo så folk med at dele, det hjalp igen, journalisterne brugte samme trick som før med journalisterne, og det gav jo noget tv-tid, og det har gav noget annoncetid. Helt præcis som vi har set med de andre. Igen, finde noget, der peger ind, som kan hjælpe folk med at pege ud igen. For det bliver jo også tit sådan nogle ting her, bliver jo tit som en form for identitetsmarkør. Jeg vil gerne vise, at jeg står op for det her budskab, og så gider folk godt dele det, hvis det er igen tilbage, hvis det er relaterbart, også selvom det er et kommercielt budskab. Og det er jo det, man gerne vil have. Ja, Vakum. Det var bare, hvordan man approacher journalister, når det er et kommercielt budskab. Lige her vækster er det nemt, fordi de er jo selv journalisterne, det er dem selv, der skaber det. Men ellers så kan man, der er jo forskellige, nogle gange kan man skrive, kan man jo bare være flabet og skrive direkte til dem. Kan man skrive til dem på, man skal ikke gå ind på en avis hjemmeside og så finde e-mailen til redaktionen og så skrive, det får du ikke noget af. Du skal kontakte dem på Twitter eller noget, indgå en dialog med dem med privat besked. Der findes også nogle forskellige online services, man kan bruge, pressemeddelelser.dk for eksempel, så betaler du for det, så er der nogen, der gør arbejdet for dig. Så skal du bare selv lave pressemeddelelsen. De vinkler, du vil have på dem. Der kan man godt lave 4 eller 5 forskellige, det er måske lidt 3 eller 4 forskellige kan man lave. Så kan man lægge dem ind, og så kan man klikke af, hvem vil man gerne have for dem her. Når der er nogle røde medier, de skal have det her budskab. Der er nogle liberale medier, de skal have det her budskab. Så nørder man det også virkelig. Det gjorde vi ikke så meget her. Fordi igen, vi fik jo en masse forældre, fordi det var Ekstrabladet, så vi behøvede ikke rigtigt at løfte en finger. Det hele, det sker jo bare sig selv, men lige præcis dem. Det tror jeg var de ting, jeg havde med, jeg vil vise i dag. Om det, jeg håber, det har givet et godt billede af, hvordan man kan gøre det. Jeg siger jo ikke, det er sådan, man skal gøre det. Jeg tror, det der er lidt det key takeout på det hele, er jo, at det integreret ligger det budskab, du har, eller den handlende idé, du har, og ikke i mindre grad i den visual, du har, og den tekst, du har.
Er der nogen, der har spørgsmål? I kan også stille spørgsmål. Jeg der er online, I kan stille spørgsmål i chatten, hvis I har nogle spørgsmål. Rafael? I forhold til det med at kontakte journalister på Twitter, jeg ved godt, at Twitter i Danmark er journalisternes sted, men hvad med LinkedIn? Har du nogen erfaring med at bruge LinkedIn til at kontakte journalister? Nej, det har jeg aldrig prøvet før. Problemet med LinkedIn er, at den begrænser, hvor mange anslag du kan lave i en post til en person, du ikke er i forvejen er venner med. Så skal du virkelig være skarp i din formulering. Og der er det bare lidt bedre på Twitter. Det virker som om, man fremstår mere som en privatperson med noget på hjertet, når man er på Twitter. På LinkedIn kan de se, at du er 100%. Du har sandsynligvis en sælger. Det er som regel det, man bliver kontaktet af sælger. Og når en fremmed skriver til en, så har man i forvejen, eller jeg gider i gang svare. Du rører i hvert fald langt ned i hierarkiet. Det er selvfølgelig bedst, hvis man kender nogen. Så skynd jeg blive venner med nogle journalister og sådan noget. Men så er der også en anden ting, som gælder hver gang, og det er jo det, vi gør hver gang med en handlende idé. Vi starter med at spørge, hvad kan vi hjælpe med? Når man så har fundet ud af, at man vil hjælpe folk med, om det er maskeballet eller hvad det er, så når man skal have kontakt til journalisterne, så spørger man også, hvad kan vi hjælpe med? Der begynder man ikke bare at fortælle om det, man laver, og snakke om sig selv og sin egen idé. Så sætter man sig ned og tænker over, hvis jeg er journalist på Politiken, hvad i det her område med det her maske, hvordan kan jeg hjælpe dem med et eller andet? Hvad vil de gerne vide? Hvad kunne være fedt for dem i forhold til at lave en historie, hvis man er journalist på Politiken, eller hvis man er på et, hvor pokker det ellers er henne? Man starter forfra hver gang. Hvad kan vi hjælpe dem, vi vil i kontakt med, i stedet for bare at fortælle om sig selv? Det er et rigtig godt trick, som stort set alle glemmer, specielt med pressemeddelelser. Er det ikke korrekt? Jo, og også studier selvfølgelig. Det er også lidt svært bare at lave et studie, men nogle gange, hvis man kommer med 73% af et eller andet, synes de, det er spændende, så nogen lavet et studie. Det giver dem en vinkel på det, hvis man har nogle tal på det, man har lavet. Der kan jeg fortælle jer, at chat GGP, hvad hedder det? GTP, er det sådan, man siger det? Er rigtig, rigtig god til sådan nogle ting. Den hjælper mig rigtig meget. Man kan ikke regne med det, men man kan i hvert fald, når man så har fået noget fra dem, fra den med nogle tal, så kan man bagefter gå ind og fact-checke de tal, og så kan du finde en artikel, og så kan du skrive din pressemeddelelse ud fra det. Det er det samme problem, vi er inde og løse. Så kan du sådan efter-researche problemet. Er der nogen Geo, er der nogen i chatten, der har spørgsmål? Martin? Ja, det er lidt i forlængelse af det der. I forhold til Reddit-brugere, jeg kunne forestille mig, at de var sådan meget kritiske overfor, når nogen ligesom vil prøve at guide dem i en eller anden retning. Er de svære at arbejde med, hvis man gerne sådan vil have dem til at tale om det, man synes er interessant? Det er forskelligt. Det er svært. Det er jo det kommer lidt an på mange ting. Er det et subforum, hvor du selv er medlem og har været det i lang tid, så er det jo nemt nok, fordi så poster du bare lidt om det her. Ellers synes jeg ikke, jeg har oplevet så meget. Lige det her, det var et eller andet forum, der hed Danmark, tror jeg bare den hed, hvor jeg i forvejen selv postede, så det var nemt nok bare lige at tage fat i den dengang. Men med den her nye ting, vi står overfor, er jeg lidt i tvivl om, at man skal finde en, der poster meget og spørge, om man bare vil betale personen for at gøre det. Eller man bare skal begynde at deltage aktivt. Så det er stadigvæk meget nyt for mig at arbejde med det på den måde. Det er altså en ny ting. Næste år, det næste hold, når jeg kommer, så ved jeg lidt mere om det. Men igen, start med at spørge, hvad kan du hjælpe med? Prøv at se, om du kan lære dem der. Og så er der noget, som du helt glemt at fortælle, Kenneth. Den anden side af dig, nemlig danske cocktails. Hvis I ikke allerede følger... Hvis I ikke allerede... Det er også integrated. Ja. Kenneth, han har en TikTok-profil, der hedder Danske Cocktail. Hvor han tager alle emner op omkring alt, der har noget med at drikke cocktails at gøre. Det er lige fra opskrifter til, hvor man ikke skal smides ud fra, eller et eller andet. Det er vanvittigt morsomt. De fleste af løsningerne handler om at drikke sig ned. Det er ufatteligt, hvad den model kan løse. Undskyld lige for ja, men altså, hvis I ikke kender Danske Cocktails, følg det på TikTok. Ja, bare læs spørgsmålet op, Geo. Hvordan man overlever eller overleverer?
det er faktisk ikke. Jeg skal lige tænke, om jeg har stået i den situation, hvor jeg skulle overlevere. Det synes jeg ikke, jeg har. Men jeg synes... Men det handler vel om tillid, eller i hvert fald sørge for, at alle forstår 100% hvad din handlende idé går ud på. Ja, og så også igen det der med at være åben. Altså fortæl om den handlende idé. Lad være med at fortælle dem, hvad de skal gøre. Men fortæl om den handlende idé, I har, der løser et eller andet problem, eller opfylder et ønske, eller et eller andet. Og så se, de kommer så fra, der er jo mange, altså det er jo tit, der er rigtig mange bureauer ind over det samme. Så lad dem performe på det, de er gode til. Så længe de holder sig til vores handlende idé, så forhold jer åben og interesseret i, hvad de siger. Jeg ved ikke, om det er svar på... Ellers så vil jeg da også anbefale, at man indgår, i stedet for at bruge ordet overlevere, så indgår et samarbejde, og så måske brainer sammen videre på, okay, hvad er det, vi skal gøre her? Hvad er det, jeres virksomhed kan hjælpe med i forhold til det her, og hvordan... Og så brainer man lidt på det sammen, så der bliver taget ejerskab på det. Det er noget af det vigtigste i overleveringer, synes jeg i hvert fald, ikke? Og det gælder generelt, det vi laver, er at sørge for, at dem, du overleverer til, tager ejerskab på det, fordi ellers så kommer det der ud i den anden ende, bliver bare ligegyldigt, fordi så er de jo ligeglade med det, hvis de ikke føler, at de har en andel eller en aktie i det, de skal lave. Det synes jeg er oplevet tit, hvis man ikke deler fælles passion for det projekt, så bliver det ikke lige så godt. Er der mere online? Har I nogle spørgsmål, yderligere spørgsmål her? Giver det mening? Synes I ikke, det lyder sjovt? Det er... det virker super enkelt. Det er svært, man regner med. Men hvis man først rammer en, så er det virkelig, virkelig sjovt. Og så det der med det agile, at fra team til team, der skal man reagere på, hvad der sker. Altså man sætter bare det her ud, og så sker der nogle ting, og så skal man reagere lynhurtigt på det. Det kan godt være en udfordring lige i starten, hvis man ikke er så erfaren. Men det er det, der er allersjovest. Altså man får simpelthen nogle foræringer, er det ikke rigtigt? Jo, og det er jo ikke fordi, altså man ved det lige så snart du får den her ekstra idé, der kommer oven på idéen. Du ved det med det samme, at det er en god idé, og hvis du er i tvivl, så gør man det bare alligevel. Jeg tror, det sværeste med det her, det er at overbevise kunderne om at gøre det. Det er det hårdeste arbejde, ligger i. Det er ikke bare en rigtig god idé, som Danmarks længste maskebal behøver ikke at tage mere end en slide. Men den tager alligevel 85. Fordi du skal lige... det gjorde den ikke lige i det her tilfælde. Der var et kvarter at gøre godt med. Men normalt så bruger jeg ikke rigtig lang tid på indløb. Og forestillinger om, hvad der kunne komme til at ske for kunderne overbevist om det her. Fordi det, selvom det har eksisteret i ret mange år, så er det stadigvæk for mange helt nyt at begynde at gå ind i det. Og fordi du går på mange måder ind i noget uvist, der er ikke rigtig nogen garantier for, at vi kan ikke rigtig garantere, at der er nogle journalister, der tager den her op. Vi kan ikke rigtig garantere, at der er nogen, der køber dit produkt. Vi kan faktisk ikke... Det lyder lidt meget, når man står der, som om du gør det bare for din egen skyld. Og det er den følelse, man kan stå med. Okay, jeg kommer ikke til at tilføre nogen værdi til den her virksomhed, men det har jo en værdi, når det lykkes til gengæld. Kan du mærke, om folk bliver mere og mere modtagelige for det? Altså, nu tænker jeg på kunderne. Altså, ja, det kan jeg. Det kan jeg. Men det er stadigvæk, jeg skal stadig bruge meget energi på det, og jeg synes, det er lidt ærgerligt, man kan sidde, man har sat en uge af til at brainstorme, og så bruger du 3 dage på at få idé, måske, og så skulle alligevel bruge 2 dage på at lave en præsentation, fordi du skal være helt sikker på, de køber den. Og selvfølgelig er der en fed disciplin, og der er noget øvelse i det her, og du øver din salgstale, men jeg bruger meget mere tid på det, end på selve det kreative udvikling, end jeg har gjort nogensinde før. Men til gengæld... Ja, men jeg kan også mærke, at meget var det her sådan noget, da jeg startede med at lave det her, var det jo sådan nogle Ekstrablad og Dove, og sådan nogle brands, som fast moving consumer goods brands, jo, som er meget inde i kultur. Nu sidder jeg og arbejder med business to business brands, som begynder at købe ind i det her. Altså sådan noget røvsygt HR-ting, som begynder at synes, det her det er spændende. Så et eller andet sted har der helt klart været en udvikling. Det er bare blevet, jeg synes bare, det stadig er svært, og det er også et dårligt eksempel lige med Poul Madsen, som jo bare bestemte det hele, var ikke så svært. Der havde man et kvarters audiens, og man havde, der skulle du ikke stå og bygge alt muligt op. Han mærkede det bare med det samme. Okay, provokerer det politikerne? Ja, fint, godkendt. Det var tæt på, det var sådan, det føltes i hvert fald. Men er det ikke også, er det ikke også lidt rigtigt, Kenneth, eller måske din fornemmelse det samme, at vi oplever alle sammen, at SoMe-annoncering, effekten af det,
det daler og daler og daler. Det oplever virksomhederne selvfølgelig også. Indtil videre, der kan vi redde det med, og så putter vi bare nogle flere penge i. Og så opnår de sammen. Men det kan man heller ikke rigtig længere. Hvis du har Facebook, som man nu sat en ny... Altså, du har 1 sekund. Hvis du har en annonce på Facebook, så ser folk 1 sekund af den. Og det er det, der er tommelfingerreglen. Altså, hvad fanden skal så lave den for? Og det betyder nok også, at de kunder, vi præsenterer dig for, er lidt mere venligt stillet over for at prøve at gøre ting på en ny måde. Altså med den handlende idé, som vi kalder story doing, at der er mere åbenhed for det. Fordi de er godt klar over, at vi bliver simpelthen nødt til at prøve at gøre ting på en ny måde. Fordi det virker ikke det, vi har kørt med de sidste 10 år. Eller kurven går kun én vej. Er der andre spørgsmål? Hvordan ser sådan hele tidslinjen ud? Altså fra du sådan starter til det går live, kan man sige. Er du dig selv kun, eller har du et lille team? Vi er som regel. Det kan godt være en større gruppe eller en mindre gruppe, eller man prøver at se på denne her. Den her kommer til. Den her vi alligevel 1, 2, 3, der tror vi er 5 eller 6 kreative inden over den her, hvor det faktisk er et ung. Det er faktisk 2, der er praktikanter, der kommer til mig og havde en anden idé, som ikke var det her. Og jeg sagde, jeg synes det er spændende det her med de hjemløse. At der er noget lovgivning, hvor jeg så beder mig om at gå tilbage og kigge ind i loven og se, der skal være et smuthul, det skal I finde. Og det blev så opgaven, og så kom de tilbage et par dage efter. Og så brainede vi, og så var det jo bare de 2, der ligesom fandt smuthullet. Så samledes vi os nogle flere og fandt ud, okay, hvordan knækker vi den så? Den var så heldig, det var lidt nemt, det var first idea. Ja, med en webshop selvfølgelig, der er geobaseret. Det var ikke noget nyt i at lave, det er der jo faktisk flere, der har lavet mange gange. Men ikke med det her purpose. Igen krydsmetode. Nå, og så skal det jo så færdigudvikles, men så bliver teamet endnu større. Okay, nogen skal kode det her site. Nogen skal skrive en eller anden tekst. Og nogen skal sætte nogle posters op og sætte nogle annoncer op. Nogen skal ud og tage et billede. Og meget af det gør man jo sig selv. Men meget bliver også uddelegeret mellem de her kreative, der nogle gange er med til det. Ja? Du oplever, at det er sværere at lave handling-idéer for B2B virksomheder? Nej, fordi den sidste ende handler det altid om en ting, det er, hvad er det for et problem, du løser for mig som forbruger. Og en direktør er lige så meget en forbruger som en teenager. Du skal løse folks problemer. Det er det eneste, du har at gå til markedet med nogle dage. Du kan ikke, i gamle dage kunne man arbejde meget med det, der hedder en USP, Unique Selling Proposition. Det findes ikke mere. Der er ikke nogen brands, der er så unikke, at de kan gå ud og kommunikere det. Jo, der er måske den hurtigste bil, kan, men det er også igen irrelevant for mig. Hvad er det for et problem, jeg kan gå ud og løse? Mit produkt løser for dig, eller mit brand gerne vil løse for dig. Og måske endnu bedre, hvis du så laver en kampagne, der faktisk løser det problem. Så er det rigtig nemt. Og så husk, når det er business to business, at så er der sådan en tendens til, at man lidt glemmer, at man tror, at dem, der sidder i en anden ende, det er meget rationelt. Man kommer til at betragte dem mindre som mennesker. Det er mennesker, man skal have fat i. Og de handler også ind med følelserne. Og det har man en tendens til at glemme, når man laver B2B. De er også på LinkedIn, og de er også på Twitter og Instagram. Ja. Og tætter på de samme ting. Og de får også mange tilbud i deres indbakker hele tiden. Hvor folk siger, køb det her produkt for 20 kroner. Men der er ikke nogen, der køber et produkt, fordi det koster 20 kroner. Det køber, fordi du har brug for det. Så er det bare heldigt, at det lige koster 20 kroner. Jeg ved ikke, om der er nogen produkter overhovedet, der koster 20 kroner. Men det ja. Er i det hele taget? Jeg tror, at alle storydoing der lavede vi en for Dove for nogle år tilbage. Det var den sværeste at sælge. Det var den sværeste kampagne, jeg har lavet nogensinde. Hvad var ideen der? Jamen det var, vi havde fundet en analyse fra Unilever, som jo ejer Dove, at var det 65% af alle kvinder ikke kunne spejle sig selv i de reklamer, de så. Det var ligesom det, der var udgangspunktet. Og så sad vi, det blev så kombineret med en kollega, jeg sad, der var vi også rigtig mange på tippet. Hun var noget social media chef eller noget, og sad i vores egne interne stockbank, og sad og flippede helt ud, fordi alle piger derinde havde bikini på, og det var that's it. Og så kom der en ret fed dialog om det der. Det var der ikke noget galt i, hvis jeg har brug for et billede af en pige i bikini, så har jeg brug for et billede af en pige i bikini. Men det var søgeordet, hun havde søgt på real women, eller real woman, og så var det det, der var kommet op. Så okay, så har det et problem i virkeligheden. Det er det, vi skal løse. Og så ville hun her skulle ringe til den globale ledelse og sige, nej, vi løser det for Dove. Og så gik vi til dem,
med den her idé om at tappe ind i et stockfotosite, der hedder Shutterstock. Er der nogen, der ved, hvad et stockfoto er? Og så gå ind og så bare uploade tusindvis af billeder af helt almindelige mennesker, og så gå ind og tag real woman og beautiful woman, og så havde vi lavet sådan en lang tagliste. Og så ville vi gerne, samtidig med det, vi ville gerne skabe en movement, så vi fik fotografer over hele verden, så vi også fik noget diversitet, så det ikke bare var hvide europæere, og få dem til at tappe ind via et website. Og det kunne de bare overhovedet ikke se for sig. Det de gerne ville have. De ville rigtig gerne have nogle testimonials i nogle dameblade. Det var virkelig svært, men så skal man bare være lidt hurtig nogle gange og sige, hvad nu hvis de kvinder, vi bruger i de her fotos, er dem, I laver testimonials med? Så får I jeres dameblader, og vi får lov til at måske ændre lidt på verden. Og det sagde de ja til. Og så gik vi i gang med at udvikle, og så endnu ekstra, og så kan vi også bruge dem nede i POS-materialer, det synes de var vildt fedt. Så sagde ja, det gør vi bare. Og hvad er så den nemmeste, du har solgt ind? Ekstra. Nej, den tog 8 minutter. Jeg havde et kvarter, jeg gik ud af 8 minutter over. Jeg var der 14, jeg gik 8 over 14. Ja. Med en godkendelse. Og der er sådan en tommelfinger, når I skal lave jeres præsentationer, så det vigtigste overhovedet, det er, hvordan kan I gøre det så nemt for jeres kunde at købe det her som overhovedet muligt? Altså hvordan de skal sidde og tænke, nå gud, det er jo bare at sige ja til det der, det kører nærmest af sig selv. Det gør det aldrig, men det er den fornemmelse, de skal sidde med. Altså hvis der er for mange løse ender, at de ikke kan sige, jamen hvad fanden, det kan vores kassesystem sgu da ikke det der, hvad med logistikken? Og dem der, de går der altid hjem klokken 14. Altså det er sådan nogle ting, I bliver mødt af, og så er det umuligt at holde kunden inde på ideen, hvis der er alt muligt omkring, som gør det vanskeligt for dem at købe den idé. Og så kommer I til at fokusere på noget andet. Så det er jeres opgave, når I skal præsentere. Gør det nemt for dem, der skal købe det, at købe det. Enig, det er jo en rigtig godt råd. Men skal vi sige, det skal vi, fordi nu er der gået en time. Så nu skal jer, der går på reklamelinjen, I får en opgave. Vi holder lige en 10 minutters pause, så får I en opgave af Kenneth, og så får I et eller andet tid til at løse det, og så skal I præsentere det for Kellen og få tilbagemeldingen, ligesom vi plejer at gøre. Og til jer, der er med online, tak fordi I var med. Der kommer flere masterclasses herfra, som I kan følge med i. Men I går ikke på reklamelinjen, så I ryger altså ud nu i forbindelse med vores pause. Men kom endelig og hold øje med, hvad vi kommer med af masterclass. Vi håber, I har fået noget ud af det her.